Hej så og velkommen til den her video. I dag skal vi spille noget Pet Simulator. Vi er i Trading Plaza lige nu, og vi spiller sammen med min ven. Jeg har lige optaget en video. Hvad fanden er det nu? Nå ja, det var også med ham der, Felix. Jeg har lige optaget den lige bagefter, så ja. I skal nok se den anden først. Skal se, hvad jeg har lavet der. Der var lavet ikke så meget, men altså, vi kan altid lave noget andet. Jeg er bare sådan en Trading Plaza, se om der er nogen, der køber en pet. Det er super worth it. Super meget. Det er overhovedet ikke et scam. I må gerne adde mig som friend bare lige. Jeg tager imod alle. Jeg hedder bare Nana. Nå, ja, ja, og jeg ser sådan her ud. Ja. Ja, så det. Og der, den er overpriced, den der. Hvad? Jeg er lækker. Hvad? Jeg vil bare gerne købe nogle fucking huge, men jeg er ikke rød. Jeg har 10 millioner for lidt. Eller ikke 10 millioner for lidt. Jeg har 30 millioner for lidt har jeg. Det er overpriced det her. Kig bro, en Snowman til 300B. Han er overpriced ham her. Der er ikke bare nogen jeg gider at have. Eller nej, bare som der kommer på mit team, som er worth, kinda worth. Hvorfor skal jeg købe den, når den er så billig? Det er nok pænt billig, ikke? Så. Hvad? Det er sgu. Sådan kind of worth it. No. Den burde man da. Nu har den båd også skadet os. Jeg begynder at få lavet hold. Kan du godt holde for, jeg skulle da. Nå, jeg har en Dark Matter. Nu skal jeg hele vejen tilbage. Oh my god. Jeg skal have med Dark Matter pil, som der er sygt dårligt, tror jeg. Jeg tror, det var på. Jeg mener, de var på min hold, men jeg tror kun, de var på billioner eller trillioner. Så det er ret dårligt, men jeg har fået hurtigere bedre pitch på grund af min ven Felix, der er jo med i videoen. Ja. Jeg skal kigge til mit Dark Matter pil. Så kan jeg være klar til at se, hvor meget det er. Ej, okay. Ej, for... Ja, sorry. Tænker jeg faktisk bare lige... Er noget her så? Her er noget her til. Der er ikke noget særlig langt nærmere. Det mener jeg ikke, I kan klare hurtigere. Hello, mand.
Ananas. Hvad? Jeg skal bare nå den her store kise i Doodle World. Så får jeg nogle money nemlig. Ja, nu. Går det hurtigt. Jeg tror også, der er nogle andre, der er på den. Ja, der er. Andre på den. Hej. Hej, Doodle udlægger. Jeg er ikke lige der. Ja. Jeg tænker bare, at vi laver måske en video med Petunia efter den her, eller så laver jeg en anden video med et eller andet. Jeg aner ikke, hvad det skal være, men bare et eller andet. Måske skal jeg spille noget Counter-Strike. Jeg ved det ikke helt. Det er der også meget lille chance for. Kan vi være? Jeg vil lige. Jeg kan ikke bare slutte. Jeg kan bare slutte en video sådan der. What do you want? Trade for this. Nej, bro. Men hvis I synes det her er sjovt, så må I gerne lige skrive noget ned i kommentarerne, hvis I synes det er sjovt. Så kan jeg bare lave flere videoer med Petunia. Og husk at tjekke min vens kanal ud, Felix. Den hedder Felix og Sigurd med den. Faktisk lige vise jer. Vise jer den anden på YouTube. Hov. Så trykker man shift, og så trykker man på ja, det er sådan noget. Det er der sådan noget. De står bare heroppe. De har 9 abonnenter, flere end mig. De har en video på 127 videoer. Eller en visning, jeg mener. Ja. Det er sådan lidt det, ikke? Det er ham og hans bror, som der ejer den her YouTube-kanal. Det kan man godt lidt så frem til. Ja. Men jeg tænker, at jeg slutter YouTube-videoen nu, så ses en anden god dag. Peace out. Bye.